Ja, hej og velkommen til Ålund. Vi vil her give dig en kort introduktion til vores afdeling Ålund Special med undertitlen Doing the Job. Vi er specialiseret i at lave forarbejder til strategiprocesser og til formulering af strategi. Det er jo sådan, at uden nyt input, nye informationer og nye data, så er det svært at se nye løsninger, se nye muligheder og i det hele taget at lave en ny strategi. Det her vi gør en forskel for vores kunder med vores forarbejde. Der er jo rigtig mange virksomheder, som selv ønsker at formulere strategiprocesser og formulere den endelige strategi. Men der er også mange, der ønsker at hyre nogle eksterne til at køre processen og formulere strategien. Det, der er karakteristisk for vores kunder, det er, at uanset om de selv vil formulere det, selv køre processen, eller de hyrer nogle eksterne, så vil de bruge vores forarbejde. Og det synes vi faktisk, at der er en rigtig god forklaring på. Vi har nemlig gennem mere end 35 år arbejdet på og øvet os på at lave det, vi kalder innovativt forarbejde til strategiprocesser. Noget af det, vi kigger på i det forarbejde, det er, at vi prøver at kigge på virksomheden på forskellige vinkler, blandt andet outside in, hvor vi kigger udefra og ind på virksomheden, og inside out, hvor vi kigger indefra i virksomheden og ud på jeres kunder. Det betyder, at selve kunderelationen fylder noget i vores input til jeres strategiarbejde. Min kollega Isabelle Kjeldsen har lige afsluttet et større projekt, og hun er den bedste til at forklare lidt mere om praktikken i vores koncept Doing the Job. Vi driver Doing the Job med et fast backup team af 6 meget erfarne personer, som er med ind over alle projekter. Og alle vinkler bliver vendt i det her forum, og ud fra den enkelte opgave vurderer vi altid, hvem der passer bedst til lige præcis den her opgave. Vi indhenter viden og fakta, men tilfører samtidig 35 års erfaringer og innovationstænkning, og målet er altid, at vores kunder kan skabe skarpe løsninger på det, vi leverer. Alt efter opgavens omfang, så arbejder vi i 4-6 trin, og vi involverer altid virksomhedens ledelse og en eventuel projektgruppe både i innovation og evaluering, det vil sige en løbende forankring og rapportering. Ring til mig for en mere detaljeret gennemgang af Doing the Job, eller læs videre på vores website, hvor du også kan få et personligt link til vores seneste kunde.